godt, at vi har mug på vores boller, og at vores tekster overhovedet ikke holder. Problemet er, at vi ikke har opsnappet, at vores tekstforfatter også er multihandicappet. Da Dinglebærerne sendte deres demobånd til Uland, hvoraf et af numrene hænger ud, altså har fået nok stemmer til at komme ind og ligge på plads nummer 5 i demokræmen, vedlagde de også en pressemeddelelse, og i den stod blandt andet, at Uland skal rime på fisse fremover. Vi ringede til Dinglebærerne for at spørge, om de var friske på et lille interview i radioen, men vi fik at vide, at de var 3 i bandet med hver sin opfattelse af præcis, hvad Dinglebærerne var. Så de ville hellere have, at vi sendte dem nogle spørgsmål, som vi havde skrevet ned, og så kunne de gå i studiet og optage deres svar. Det har de så gjort, og dem har vi klippet sammen. Så her kan du få en lille introduktion til dem, vi lige hørte før, hvem de i virkeligheden er, og hvad de står for. Dinglebærerne. Jette Haik. Prøv lige at være seriøse lidt her, fordi det skulle da et seriøst interview. Hvem er Dinglebærerne? I virkeligheden, så ville vi jo ikke sige, hvem vi var. Det var egentlig sådan set, det havde vi planlagt, inden vi kom her, og det er jo fordi, vi gerne vil være ny med indtil det modsatte er bevist. Dinglebærerne, det er bare nogle mennesker, der keder sig guds jammerligt røven ud af bukserne og ikke ved, hvad de skal lave. Så tilfældigvis har de stående på deres henholdsvis alt muligt lortegrej, der kan lave musik, og det står bare og glor. Indtil den dag, hvor Dinglebærerne lige pludselig synes, hold kæft mand, hvordan fanden virker det lort her? Og det fandt de aldrig ud af. Hvorfor har I taget navn efter Dinglebær? Det har vi faktisk et navn, vi har haft liggende i en skuffe i 15-30 år. Ja, mindst. Hvad er Dinglebærernes mål? Hvad er Dinglebærernes mål? Det er at komme ud og optræde bare én gang uden at få flasker i hovedet. Nej, det er det fede beat, du ligger der. Ja, jeg kører med den. Det er sgu ikke noget beat, jeg har fået et pubeshår i munden. Men altså, Dinglebærerne er jo anonyme indtil det modsatte er bevist. Det er sådan en regel, vi har. Men vi kan nok godt afsløre så meget, som at vi er et bundt mennesker fra Midtjylland, og som har fundet ud af, at trenden, forcen inden for moderne musik, især det, som populært kaldes hiphop, som for øvrigt er en fed gang. Forcen inden for det er, at pladeudgivelsen, den er lige om hjørnet, hvis man vejer godt op over de 500 kilo, og så bare ikke har et stykke talent i livet. Det er simpelthen Dinglebærerne i en nødskal. Vi kan simpelthen bare, rammer lige på klitten på alle punkter. Hvorfor skal Uland rime på fisse? Hvorfor skal Uland ikke rime på fisse? Nu har det heddet Uland i hvert fald over en uge. Så vil jeg sige, at så skal det hedde Fisseland. Ufisse. Danghammerne, bræksur, strandvasker, vagina. Dinglebærerne hænger ud. Jeg tror altså ikke, at Uland skifter navn til Ufisse, men om Dinglebærerne kommer ind i Uland i næste uge og terroriserer radioæteren, kan du være med til at bestemme, enten ved at gå ind på vores hjemmeside på adressen www.u.dr.dk, og derinde kan du så inde under demokræmen være med til at stemme dem ind eller ud af listen. Du kan også ringe til vores telefonbåndoptager på 35 20 84 47 og sige et par bevingede ord om de her fyre, som i hvert fald har de skæve rim i deres magt.